Ja, altså det antikken er sådan set den græske og romerske kultur, og det, der foregår i Middelhavsområdet deromkring. Så den antikke kultur er knyttet op på det. Det andet hedder oldtid. Og når vi går op i den nordeuropæiske tradition, så kan man sige, at de møder hinanden igennem romerne i Nordeuropa. Så vi har, i Danmark har vi romersk jernalder, hvor vi har genstande, som kommer fra den romerske kultur, som er fundet i dansk kontekst. Men ellers er den antikke kultur ikke som sådan en levende kultur i oldtiden, men det er den så i eftertiden, fordi at det europæiske kultur bliver interessant at trække tilbage til den antikke kultur efter renæssancen. Altså, museet er grundlagt i 1949 af den første professor i klassisk arkæologi, som hedder Poul Jørgen Riis. Og han fik de første fund hertil og fik også sørget for, at afstøbninger fra det gamle Aarhus Museum kom til samlingen. Så det er sådan grundstammen på samlingen. Og selve lokalerne, vi er i, de er så skabt af den næste professor, Christian Jeppesen, som også var arkitekt. Han var både arkeolog og arkitekt. Og da man skulle reparere Solgården, fordi at fundamentet var bygget under krigen, og det viste sig, at det var simpelthen ikke lavet godt nok, så det faldt sammen, så kunne han se mulighederne i at omskabe det her store rum under gården deroppe til museumsområde. Så han tegnede faktisk museet og fik universitetet overbevist om, at man skulle bruge de her lokaler som museumsrum. Så det kan vi takke ham for. Ja, masser af kunstnere, og vi har også, altså dels kunstnere, der sidder og arbejder, men vi har også mange kunstnere, der gerne vil udstille her, fordi at den antikke kunst jo er ligesom et fundament, som alle kunstnere på et eller andet tidspunkt stifter bekendtskab med, og der er stadigvæk mange, som bliver ved med at trække tilbage til de traditioner i antikken. Der er også mange, som fuldstændig ikke vil have noget med at gøre, men de findes stadigvæk dem, som gør det, og vi er meget interesserede i at udstille genstande og kunstværker, som trækker på den her antikke tradition, eller gør op med den, eller på en eller anden måde har et forhold til den antikke oprindelse, fordi det gør også vores samling levende og gør den relevant i dag, ikke? Så det ikke bare bliver noget måltid, men det også er noget, som folk beskæftiger sig med i dag. Altså arkeologer er hovedsageligt jo altså vores egne studerende, vores undervisere her på universitetet, der bruger samlingen til undervisning, og vores studerende, der kommer. Og så er der indimellem nogle arkeologer rundt i verden, som er interesseret i en enkelt genstand, vi har. Men vi har ikke en kæmpe stor samling, så vi har ikke mange udenlandske arkeologer, der kommer. Det er faktisk hovedsageligt mønteksperter, fordi vores møntsamling er ret fin. Der er så en særlig afdeling, der beskæftiger sig med Egypten. Det er den egyptologiske arkeologi. Og vi har også et særligt fag for Mellemøsten og Nærorienten, nemlig nærorientalsk arkeologi, som er endnu tidligere end den antikke kultur, fordi der starter vi egentlig først med jernalderen, og så kan vi også have noget bronze. Thank you.
Thank you.